Jo, hvad så? Så velkommen til dagens stream! Hvad så? Så velkommen til dagens stream. Jeg håber, I har det fucking dejligt. Jeg har så meget humør på i dag, så jeg ikke fatter det. Tusind tak for en sindssyg stream i går. I går stream var sindssygt. Det var hjertet, dude. Det var hjertet. Dit merch. Ja, det er det for sidste år. Tænk bare lige at tage det på i dagens anledning. Efter så vild en stream i går. 100.000 watt. Rimelig crazy. Rimelig crazy. Bødstak, her er jeg går, at jeg gik i seng i går. Eller efter, at jeg gik i seng i går. Glemmer til at få det set det igennem. Jeg kan godt lade sig, at der var lavet highlights-videoer i dag med det. Vi fortsætter grind i dag, chat. Nu vil jeg sige, at nu er ambitionsniveauet, det er blevet lidt højere. Så jeg siger ikke, jeg føler ikke, altså det er jo ikke umuligt. Der er intet, der er umuligt. Og i forhold til, hvor mange penge vi samlede ind i går, så føler jeg ikke 150, som er vores faktisk vores mål. Det er ikke umuligt at ramme i dag. Og han lille overrasket her kl. 17, vi lige så kommer til at snakke om. Var det, du græd på under støtten, eller var der nogen, der skrev noget, der rørte dig? Det var både støtten, men også de historier, folk lige skrev. Kontekst, hvor var det i går? Vi gik fra 28.000 kroner til 102.000. Det var så her. Vi er på 102.238 kroner. Vi har fået sendt Kasper hans pebernød og Red Bull i dag. 175.000 går, det var en masse, gjorde det. I se her. Der er så mange sindssyge donationer i går. Det er fucking vanvittigt. Jeg har Kasper, han valgte sådan noget 15.000 selv. Hvordan ramte den 100.000? Det var en masse, der skete i går. Der var fandme far på. Der vil jeg 60 kroner, Lukas. Du er en champ. Jeg ved godt, at året ikke er helt slut nu, men jeg synes, det er det smukkeste, jeg har været med vidne til min tid på Twitch, og den indsam, du har påstået. Jeg kom med til at toppe det hele. Holy, it's been a ride. Derfor Jack, så jeg chat på, at være freaking awesome. My guy, my guy. Nå, men chat, jeg har lige fået at vide, at jeg skal tjekke Instagram. Yo! Good work with the charity, Jack Style. Here's the jersey for a lucky winner. Yo! Ingeniør Carrigan, tror jeg, chat. Donér. Smid jeres Twitch. Discord eller Twitter handle, whatever, i donationen, så kan vi kontakte jer, så er I med en raffle omkring blandt andet ingeniør Carrigan-trøje. Jo, fucking stil, den skal lige repost, den der, mand. Snak med manageren i dag. Han sagde, godt arbejde, kan jeg sige så meget. Jeg blev rost til skyerne, og så sagde de også, at de var i gang med at finde ud af en hel masse. Det kan være, at der er ikke nogen, der har pullet den over før. Og jeg siger heller ikke, det kommer til at ske, og jeg vil ikke love for meget, men det kunne være sjovt, hvis det kunne lade sig gøre. Men de har vist snakket om, at hvis der bliver et åbent slot i Godmorgen Danmark eller Godaften Danmark, så kommer jeg til at IRL-stream, mens jeg er i tv, inden for Godmorgen eller Godaften Danmark. Hvor vi snakker omkring Sobotonet og sådan noget der, og snakker omkring projektet. Så det kunne være ret nice. Det er vi lige i gang med at finde ud af, om det kan lade sig gøre. Så det vil være next level. Det kunne være rigtig fedt. Så og selvfølgelig få noget, fordi jeg tror, at det, der kommer til at sætte allermest vind under sejlene, det var, at hvis vi kom ud til en major platform, såsom Godmorgen Danmark, ikke, hvor der er rigtig mange forældre, der ser med. Der er rigtig mange af jer, der er forældre, men de ved jo ikke, hvad fuck I sidder og laver på internet og sådan noget der. Men hvis de nu kommer ind, de ser Godmorgen Danmark, Godaften Danmark, de kommer ind til jer og siger, hey Sønneke, har du set ham her? Ved du hvem Jack Style er? Han er vist i tv og snakker om noget velgørenhed og sådan noget der. Og så er der mange af jer, der ved sådan, ja, jeg kan godt, jeg kan se en streamer og sådan noget der. Så er forældrene nok sådan, nå, men han samler ind, sådan nogle penge ind, er det noget, vi skal donere til, eller hvad tænker du? Ja, det skal vi sgu, du ved sådan. Det der med, at man lige kan få forældrene med også, det betyder rigtig meget, tror jeg. Og så kan der virkelig komme fart på, især hvis der kommer firmaer og sådan noget ind. Altså det er virkelig der nogle gange ligger nogle knaster til indsamlingen. Nå, er det numsehag i tid? Så også, det er vildt nok i numsehag-video, de ikke ryger over, de ryger ikke aldrig over 8 minutter, hvilket der skal til for at få AdSense på dem. Det er sådan altid de der 6 minutter cirka. 150.000 målet indtil nytår. Jamen altså, i teorien målet for Sobotonet, det er jo 150.000. Men efter det tog så meget fart i går, så ambitionsniveauet, det er blevet lidt højere. Jeg troede nemlig ikke, vi kunne samle, altså til at starte med var det 250, men jeg troede sådan lidt, jeg tror jeg sgu ikke helt det er muligt med julegaver og inflation og alt muligt, men der er fandme nogen, der har overbevist mig om andre ting. Så hvis vi rammer 150, ender vi til 250. Okay, fair nok. Jeg ved, du kommer for at se en Twitch highlight video. Åh, lige pludselig er der en eller anden idiot, der sidder og taler i din øre. Men det er der en god grund til. Har du nemlig også svært ved at betale julegaverne i år? Tag kviklån. Det er nemlig derfor, at den her video, den er betalt og sponsoreret af Mr. Green. Slap nu, jeg vil egentlig bare ønske jer alle sammen en glæde. Nice. Gratis spins. Der er ikke noget i livet, der er gratis, men når du bliver klippet i røven. Mine damer. Ja, giv den lige op, for ingen ringer end Søndergaard LOL. Hvad? Det slap af. Hvor er I gode? So awesome. I love Denmark. Yeah. Gen julelormusik. Yo, Wii tennis. Jo, han er ikke engang bedre tyst til vi. Ej, ubehageligt. Telefonen var der i masten. Jo! Jeg vil se en f***ing gammel lampe. Prøv at have købt pizza, så har jeg købt shawarma. Nej! F***,
Fuck, der er fart på, fart på nud. Det var så besværligt at pakke gaver ind. Prøv at pakke en airfryer ind. Helt sygt, det der. Jo, Mathias med 25 kroner, lad os ramme 150k. Elsker det her, det er så vigtigt et emne. My guy, tak for det, bro. Fantastisk indsats til super godt formål. Glædelig jul. Glædelig jul, Andreas. Tak for 100 kroner. Min ven kan bedst lige at spise pølser, før de har været på grillen. Er det mærkeligt? Ja, jeg er rimelig sikker på, at det også er sundhedsfarligt. Kolde pølser, når spiser de her fra pakken. Åh, sygt at spise pølser, de her fra pakken. Har en antisem på, det tror jeg ikke. Er det? Vi har ansat på. Ja. Nej, jeg vil tage sikkert på. Jeez, Spritty. Hvad er det bare sådan en Spritty highlight video, det der? Sindssygt. Wow, smid like eller kommentar, det betyder sindssygt meget for mig. Tak for det. Nu viser jeg, hvordan det skal gøre. Bro, jeg er 17 år. Tror du ærligt, jeg er bange for en f***ing klovn? Sådan en ærlig snak. Det er din tur nu. Ikke være en f***ing stilling. Hvad for et spil? Jeg føler, at du får et glas, er der også nogle gange, som drikker vandet. Det er så klamt. Der er ikke nogen, der drikker vandet i uironisk, jo. Bag dig. Er du klar? Det er nu. Nej, det skete bare ikke. Det er intet mod, ondt imod mod Kian. Men hvorfor fuck har han et ProShop logo på tysk? Bro, du lytter til... Feel mere, feel schneller. Ah ja, auf Wiedersehen. Nej, det skete bare ikke. Bro, du lytter til mig, jeg er også top G jo. Det er du er en lille svans. Jeg elsker Nudels, jeg. Bra. Hvis der er nogen, der er top G, så er det Nudel. Nu ligger jeg syg igen. Så har jeg skrevet, at jeg var til timen. Der var jeg højst sandsynligt ikke til timen. Migræne, jeg har ikke... Ej, det skal vi ikke læse. Yep. Stort dig. Migræne, jeg har ikke... Ej, det skal vi ikke... Nå, til køreprøve. Læs det der markerede migræne. Det skal vi ikke læse. Nej, en fra HF, en fra... 2 HF har måske givet mig klamydia, så her sidder jeg vel inde. Nå. Jeg er højst sandsynligt ikke til timen. Migræne, jeg har ikke... Det skal vi ikke læse. Yep, så er jeg igen. Jeg ved godt, du sidder og ser den her video, og du gider ikke gøre, hvad jeg siger. Og alle streamerne sidder og læser chatten imens, jeg snakker. Men nu vil jeg gerne have, at streamerne tager deres telefon, og så scanner I Marie Watsons QR-kode. Tak for det, nyd videoen. Hey. Altså, er der et eller andet metagaming her, eller hvad fanden sker der? Nå, lol. Det virkede! De bedte. Frederik med de 50 kroner! Let's go! Tag for de 50 kroner, bro! Elsket, bro. Tag for det, Frederik. Tusind tak for ind og donere chat. Det giver en rigtig god grund til det her klokken 17. Yo! Later. Altså, chat, kan vi lige tage et moment, ikke også? Og appreciate, at Ips Guys fucking chillen dude, først og fremmest. Men det er jo ikke ligefrem, fordi han er Danmarks største streamer eller noget som helst. Manden har et gamingrum, der er sat lameller op, der er lidt LED rundt om, der er TV, der viser topgifter. Altså, det er jo ikke, fordi det ser sådan dyrt ud, men det er jo fedt ting, der er lavet. På den her kamp. Min far, han går til kor hver anden torsdag, og han måtte ikke få det over for min mor, så han købte en elcykel. Det er sgu da kære. Ja, jeg har svamp. Jeg har... Du har engang i TV med Top 20, du burde skamme dig, er det ikke rigtigt? Det er sådan en fed røv. Må vi se? Sure. Kan jeg lige få den der Unioner-træ? Lilla, du skal ikke gå rundt i underbukser på min stream! Stop! Jeg synes, hvis jeg sidder i underbukser, så føler jeg mig ikke tilpas. Giver det mening? Jeg sidder i bar røv. Okay, det er jo bare nasty. Hvor det bare... Åh, hans stol, den har da bare slemt. Jeg har hårdt af vand. Seriøst. Boy, what the hell? Jeg ligner sådan en nisse, der er klar til at pakke din pakker. Det er fedt, ikke? Jeg tror, pak jeg lurer lige det her, og så tror jeg, tager stenen, og så er jeg bare off. Hvorfor står jeg til noget vandskål på gulvet? Prøv at se mit skin, Marie. Se mit skin. Er du fint? Hvad synes du er mit skin? Jeg har været sådan et e-girl til dig, jo. Jeg har sådan en kattehale på det hele. Kan du måske lige få den indenbords? Hvordan ser man? Jeg kan tage et billede af det her. Jeg lover dig, det blev lige en tand for greasy gizzy. Skal jeg op på tændt, okay?
Okay. Jamen så kom, mand. Kom nu. Vi er på toppen, bror, mand. Vi er på toppen, bror, mand. Holy. Nej, jeg gider det ikke. Nix. Nix. Så det var ikke engang en grin, det var jo sådan lyd. Ja. Jeg må sgu have det. Tak for dyr af. Ni sekunder. Og ikke nok med det. Jeg skulle drikke 5 øl jo. Ens mave er altså godt fyldt op der. Det her glas øl her. Det skal altså også lige ned. Ew. Det var skumt det der, okay? Brækkede han det op i glasset og drak videre. Jeg har udstillet, jeg spillede. Hej, Nå, jeg spillede med ham der. Nå, jeg kan opstå, at vi er tabt. Hej, hej. Hej, hej. Der er tidlig på min dodo. Helvede. Der er sådan en gammel tjov. Han fældede lige ved f***ing kram. What the hell? Det er lag. Hvad har han af svær? Hvorfor får han lov til det der? Drukne ham, Rie Watson. Hallo, hallo. Drukne ham. Jo, waterboarding! Jeg kan simpelthen ikke komme ind på. Yes, let's go! Oh my god! Marie Watson dræber Bimse! What? Minecraft? Ibs, khalas, lad være med at banke din f***ravhul. Hvad laver du? Hold da spiller lige, de er lidt arrogante. Er du seriøs lige nu? Husk at like og kommentere, det vil betyde sindssygt meget for mig. Tak til alle dem, der gider at følge med. Vi ses snart igen. Er du seriøs lige nu? Jo, vi er næsten op på 103.000. Vi er lidt over 50 fra. Twitch Danmark har også lavet en video, han der. Ja, der er noget. Breaking news. Elon Musk sold 21 million. Elon Muskimus. Million. Frisk kvæt og clean shave fra Mahmoud og nu en carbonater med Jack Sig en torsdag. Okay. 995.000 shares of Tesla Monday through witness. Hvordan kan det allerede være samlet 100.000 ind? Var der ikke kun 5-10.000 forleden? Jo, det var der. Vi gik fra, på en syn gik vi fra 10.000 til 25, så gik vi fra 25 til 28, og så gik vi fra 28 til 102.000 i går. Worth 3.58 billions according to a new form for filling tonight. Nu taler jeg Witness Day forkert, eller Witness Day, jeg ved det ikke. Witness Day! Har jeg skuffet engelsk, Jan? I må godt komme ud for at lave skuffet engelsk, hvis det ikke passer. Wednesday. Witness Day. Ja, hvis I klipper det der ikke om, så får I band. Og det mener jeg. Den lavede jeg ikke lige den der. Oh, no. Oh. Fuck, bitch. Oh! Holdet spiller League, de er lidt arrogante. Så det er mere sådan et engelsk community, de holder til i. De føler lidt... League-spillere, de føler lidt for gode til Danmark, så de ser mere over de amerikanske og engelske communities. Altså, jeg kan godt forstå, hvad han mener. Men man gider ikke gå med i dansk community, hvis det er sådan et halvbreak. Det forstår man godt, og folk ikke fatter. Altså, folk der spiller lige, der er også mange af dem, de ser bare engelsk content. Men jeg vil til gengæld sige, det er sådan lidt toxic, du ved, at bare fordi man spiller League, det er jo ikke alle, der gør det her. Men du ved, det er bare lige en tendens, jeg har set med, at så er man lige sejren alle andre. Du ved, så sidder man og sviner alle andre til at lave alt muligt andet. Det er godt, du har prøvet på mig de sidste 4 år, men altså, det er jo... Det er long-term game. Men jeg kan godt forstå, ikke det? Det er Rizzler. En Søndergaard lol. Rizzler. Slammer hende mod muren ligesom papi, yeah. Baby, ligesom at man fungerer body. 1, 2, 3, nu! 3, 1, nu. 1, 2, 3, nu! Hold der. Hold da. Men måske også have været live. Tik, tak, tik. Tak. Kigger på mit ur. Det er lavet glasur, dang. Fuck, det var rent.
med jer, os selv, der har haft viljestyrken. Hvad er det for en tudeprins, ham der? Look at this guy right here. Motherfucking clown. Actually crying. Der har haft mod, og der har fandme har haft gå på mod til at sige nej. Jeg vil fandme gerne have det bedre. Og det kræver fandme noget. Fordi det er nogen, der er nogen, der ikke er. Jeg ikke har gå på mod nok til, så det er så fucking sejt, at I kan. Han kunne ikke få æg. Hjælp ham. Der er 50 kroner, Magnus. Der er det godt formål. Tak for det, bro. Jeg kan ikke tage æren for. Nej, nej, nej. Nej, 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 drenge. Nej, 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 nej. Fra sin sidste stand, top laner 8, drenge. Det er Jax, der er fucking top laner i Danmark. Farmor 99, drenge. Nej, hvor er det en hjernedød gave, drenge. Shit, mand. Skud ud. Jesus Christ. Fungerer det? Yes, det virkede! Klokken er 17. Ej, ubehageligt. Okay. Skal vi til det? Jeg løber tør for æg. Det er, I ved nok godt, hvad der skete på stream i går. Vi fik samlet rigtig, rigtig, rigtig mange penge ind. Vi gik fra 28.000 til op lidt over 100.000 på nogle timer i går. Så jeg føler ikke, det er urealistisk, men det er ret ambitiøst. Og så sige, at vi går efter og så ramme 150.000 i dag. Jeg ved godt, det lyder sindssygt. Jeg ved godt, det lyder vildt. Men hvis vi bare gjorde det halvt så godt, som vi gjorde i går, så er det mere med at nå det. Og hvis vi så rammer de 150 i dag, så har jeg aftalt med Benson og drengene fra Wolf af, at jeg tager ind og spiller på Wolf en gang i nat, hvor vi streamer det. Så Balderen tager med som kameramand, og så kommer vi til at streame inden for Wolf af, hvor jeg står DJ'er, for ligesom at fejre god stemning og alt det der shit der. Så hop ind på linket, smid en donation af sted, og hvis vi når 150.000 kroner i dag, så er det ind i byen på en torsdag. Der skal ikke drikke sig noget, men ind i byen på en torsdag, og så fuck ind og spille noget fucking ørerne af en masse dejlige mennesker. Og så kommer I også med.